Tusind tak. Det var så lidt. Tak for besøget. Very exciting. Jeg synes, det er fejl, det der. Jeg kan ikke lide det her. Der står vi der. Må jeg få arbejde der? Hun var ganske understå to gange. Åh, oh, nej. Okay. Uh, hey, hva? Okay, hvad går vi ind i? Uha! Det var noget af en oplevelse, hva'? Noget af en oplevelse? Det var ikke en god oplevelse. Jeg havde lukket øjne hele vejen. Og så er der slikskole.